Jeg hedder Philip. Jeg har graffiti-butikken her i Artshoppen. Jeg har haft den i 3 år, og vi sælger spraymaling, hobbyartikler, sodavand, ting og sager til det kreative vækstlag hernede. Jarden er et fællesskab for kunstnere. Om man er graffiti-maler, eller laver lader, eller laver hvad som helst, så er der et sted hernede, hvor man kan komme ned og møde andre, og købe nogle billige materialer, og købe noget lækkert snacks, man kan tage med, når man sidder og hygger sig. Her til vinter, der sælger vi både juletræer og huer og alt muligt sjov, vi har fået lavet specialvarer. Så skal vi hente nogle juletræer. Okay, vi skal lige have kanonen ned først. Og pyntegræn til julefrokost. Det er det bedste. Vi har en graffiti-butik her, eller butik til de kreative, så vi sælger jo alt muligt spraymaling, og vi sælger tusser, vi sælger alt muligt kioskgrej her. Vi har nogle tomme ting, man kan hælde sin egen blæk i, man kan hælde sine egne produkter i. Så har vi jo hele den her hylde her. Nu kommer der noget maling lige om lidt fra Spanien, så vi får den fyldt godt op igen. Har vi nogle restprodukter her igen, og vores tøjafdeling. Så vi har lidt af hvert. Og når køleskabet er fyldt, så ser det også rigtig pænt ud. Institut for X, det er et frirum for folk, der gerne vil prøve noget nye forretningsmodeller af, prøve noget nye kunst, der gør et eller andet anderledes. Frihed og rum. Rum til at lave lige, hvad man vil. Så længe at det selvfølgelig er inden for rammerne, ikke? Feel free to fuck up og alt det her.